det sulter, og det er dyreplageri altså, ude. Det er du ikke enig i. Det er bare lodret løgn. Og der findes også Facebook-grupper, hvor jeg er fjende nummer et. Lige herinde ligger noget af Danmarks allervildeste natur. Området hedder Mols Laboratoriet, og det er et såkaldt rewilding-projekt. Det betyder, at naturen passer sig selv. Så hvis vinden vælter et træ, får det lov til at blive liggende, og buskene breder sig, som de vil. Men det er alt sammen inden for det her hegn, for som en del af projektet, der render der heste og køer frit rundt herinde. De passer sig selv, og de bliver ikke fodret. Og lige nøjagtigt det har skabt en del debat. Næsten 15.000 har meldt sig ind i Facebook-gruppen Stop indhegningerne i kommende nationalparker for dyrenes skyld. Kritikerne siger, at dyrene herinde de sulter og bliver mishandlet. Og inden for det seneste år, der er Mols Laboratoriet blevet meldt til politiet for 35 sager. Faktisk har projektet provokeret folk så meget, at de har sendt dødstrusler afsted til medarbejderne herinde. Så nu er vi taget til Mols for at finde ud af, om vild natur er dyreplageri. Det er jo vilddyr, vi har med at gøre, så derfor så har jeg allieret mig med en, der kender området rigtig godt. Og han står lige her. Hej Rasmus. Får lige ind der. Jeg har noget lyd, du lige skal have på. Tak. Det er jo et ret stort område, det her. Tror du, vi finder nogen heste? Det ved man faktisk aldrig. Det er jo en del af fascinationen. Man kan jo allerede se lidt spor her, kan man ikke det? Ja, der er jo ikke nogen tvivl om, at der er heste, altså. Der ligger endda helt friske hestepærer her. Kattelort er virkelig ulækkert, men sådan hestepærer her, de er jo egentlig... De er ikke så dufter sødt og, okay. Og... Kan du se på konsistensen, hvor tæt på hesten er? Nej, det kan jeg. Så meget spor finder jeg simpelthen ikke. Okay. Men den er nok fra i dag. Det okay. Jamen, det lyder godt. Lige her ligger Mols Laboratoriet. Det er Naturhistorisk Museum i Aarhus, der ejer området. Men også på statens arealer er der mere vild natur på vej. 5 såkaldte naturnationalparker er planlagt til at ligge her. Og regeringen og en række støttepartier har besluttet, at der skal anlægges yderligere 10 på endnu ubestemte områder. I alt kommer det til at koste 300 millioner kroner. Der har jo været utrolig meget snak om det her rewilding, men hvad er det egentlig godt for? Altså, det er jo sådan, økosystemerne har været i millioner af år. Naturen har simpelthen fungeret sådan, og de der store græsne dyr, de skaber variation. Man kan bare kigge på det her landskab, hvordan der både er store bredkronede træer, store lyse områder, hvor der kan være blomstrende buske og blomstrende urter, plads til masser af sommerfugle og biller. Og prøv at se, det er jo, der er liv for fanden. Altså, der kommer en hest. Der kom sgu en hest. Der kommer altså en til. Så fandt vi jo allerede hesten allerede nu. Prøv at se, det er jo så meningsfuldt altså. Og altså, hvis de var ved at dø af sult, de heste der, så ville de jo ligge stille, så ville de jo stå og hænge med mulen, og men de er jo fuld af liv. En ting er jo, hvad du siger, men der er jo mange, der mener, at de her heste, de går og sulter. Hvordan kan vi se, at det ikke er dyreplageri, det vi er gang i her? Altså, de bliver jo tilset jævnligt, fordi vi har en dyrevelfærdslov. Dyrene må ikke sulte. Men der har jo været en sag med et GPS-halsbånd, som ligesom fik lavet noget sår på en hest. Ja. Ja, der var et GPS-halsbånd, der fik sat sig fast bag øret på en hest, ja. Og så blev der lavet et gnavsår. Men myndighederne vurderede simpelthen, at det tog for lang tid. Nej, altså, det var altså, måske dyreplageri der, eller hvad? Kan man kalde det det? Man fik en bøde, fordi man havde ventet en weekend for længe med at fjerne det. Der har aldrig været en sag om heste eller køer, der simpelthen sulter? Nej. Nej. Ingen anmærkninger. Okay. Det er sådan en hængstedynge, det her, ikke? Så det er hængsterne, de laver sådan nogle dynger af lort for at imponere hinanden. Ah. Så hvem kan lave den største bunk lort? Det er jo ikke alle, der synes, at det er en helt vildt fed idé, det her. Kan det ikke være dårligt for dyrene? Men altså, det er jo dyr, der er udviklet i evolutionens løb til at leve ude i den frie natur hele året rundt. Og det, der er jo sådan en naturlig cyklus, så hestene de tager på om sommeren og om efteråret, når der er masser af plante, frisk, grønt, næringsrigt plantemateriale, og så om vinteren, der taber de sig, så bliver de slanke. Og der er jo stadigvæk, som man kan se her, græs, ikke? Men de er altså også lavet til, at de kan tåle at tabe sig. Så når folk siger på internettet og i nyhederne osv., at de her heste, de sulter, og det er dyreplageri i hovedet, det er du ikke enig i? Det er bare lodret løgn. Der har været kontrol efter kontrol, og så sent som for 2 dage siden var både politi og dyrlæger herude for at kontrollere dyrene, og der var ingen anmærkninger. Men der er, et lille men. Ja. Og det er, at når dyr har det godt, så parer de sig, og så bliver der flere dyr. Så der bliver for mange dyr på et tidspunkt. Og det skal man så træffe en beslutning om. Hvordan løser man det? Naturen ville løse det ved, at der var nogle af dyrene, der døde, blev spist af rovdyr eller døde af sult. Og det må vi ikke i Danmark. Så man bliver nødt til at aflive dyrene,
eller tage dyrene ud af området her. Tilbage i 2016 blev 25 dyr sat ud i Molslaboratoriet, men på 3 år formerede de sig til 79 dyr, og det var simpelthen for mange dyr i forhold til mængden af føde. Dyrene begyndte at tabe sig så meget, at laboratoriet fjernede over halvdelen af dem fra området, så de ikke skulle sulte. Nogle blev sat ud i andre indhegninger, mens de resterende blev aflivet. Men synes du ikke, det er et problem, at fordi I gerne vil lege vild natur herude, så er der hester, der er nødt til at blive aflivet? Altså nej, fordi der bliver jo dyr aflivet hver eneste dag i Danmark. Så vi har jo millioner af dyr, som vi aflever og kører dem på slagteri. Uendelig vækst findes ikke. Så for mig at se, så er det sådan helt banalt, altså. Okay. Jeg synes sgu faktisk, de skulle have lov til at dø. Altså, det synes jeg virkelig ikke, men det må man jo ikke efter dansk lovgivning. Så hvis det stod til dig, så lå man det bare passe sig selv herude, og så tog man ikke dyr ud, så lå man dem bare simpelthen dø? Ja, altså hvis jeg skulle forestille mig, hvad ville dyrene helst selv? Ja. Så jeg tror ikke, der er ikke noget dyr, der gerne vil skydes. Det findes simpelthen ikke. Men de vil gerne sulte ihjel? Nej, det vil de da ikke. De vil da forsøge at overleve så længe som overhovedet muligt, men hvad er alternativet? Så skal du sterilisere dem. Og det er så heller ikke vild natur? Der er sgu da ikke... Det vil jeg så sige. Der findes ikke noget dyr i hele verden, der gerne vil steriliseres. Det som vi er sat i verden for, det er at forplante os. Det må du indrømme. Bølgerne, de har gået ret højt i den her debat. Har du egentlig selv mærket noget til den debat? Ja, der er indimellem mennesker, jeg overhovedet aldrig nogensinde har mødt, som skriver til mig på Messenger. Hvordan kan du være sådan et dårligt menneske, og du burde fyres fra Aarhus Universitet, og hvordan kan du være det bekendt? Og der findes også Facebook-grupper, hvor jeg er fjende nummer et. Ja, og altså, hvordan føles det? Det føles træls. Og jeg vil også sige, at jeg er da også gået fra at leve et liv, hvor jeg tænkte, at det er helt ufarligt. Altså, der er som en 0% risiko for, at der er nogen, der vil mig noget ondt, og så sige, at den er ikke 0 længere, vel? Hvad vil du sige til dem, der ligesom mener, at du er helt gal på den, og at de her heste, de har det altså skidt? Jeg vil sige, kom med ud og se. Altså, helt ærligt, kom med ud og se. Jeg vil tage dem i hånden og så sige, prøv lige at se de der heste. Hvad er det, som I ser, som jeg ikke kan se? Og så lad os bagefter gå hen til en almindelig dansk ridehest, der står og røvkeder sig i sin jordfold med et hestedækken på, ikke? Og som måske det bedste, den kan se frem til, at den kommer ind og få en portion havre, ikke? Altså, det er da et røvsygt hesteliv. Okay, tak for det. Det er som sagt meningen, at der kommer meget mere vild natur, som her i Molslaboratoriet. Hvad synes I om det? Læg en kommentar, tryk på like-knappen, hvis du kunne lide videoen. Og husk også at abonnere, hvis du ikke allerede gør det. Tak fordi du så med.